En dag kom jeg til at gå over til en isbutik. Så spurgte jeg, om jeg måtte få en skejledeskopi. Jeg kom til at spørge, om jeg kunne få en kæmpe kage med kartofler. Kartofler. Yes, så skal ski. Jeg kom til at sige noget forkert. Jeg sidder med en fed på mit hoved lige nu. Hvis du gerne vil have nogle småkager, så kan du bare gå ned og købe dem i din nærmeste bager. Hvis du gerne vil have riskager, okay, så kan du nøjes med at gå ned i Netto. Netto lugter af en klam so. Du er bare så underlig. Ja. Spiser kun Kims chips. Kims bølgechips. En dag kom jeg til at gå over til en isbutik. Så spurgte jeg, om jeg måtte få en skejledeskopi. Jeg kom til at spørge, om jeg kunne få en kæmpe kage med kartofler. Yes, så skal ski.